lokalet. Altså Tine, vi kan jo kun sidde to på gyngner, og nu havde vi jo lige aftalt, at vi skulle gynge sammen i det her frikvarter. I gynger jo altid sammen. I kan ikke være det bekendt. Ja, der er ligesom kun to gynger ligesom. Men skam, den er ødelagt. Ja, det er synd. Han gider det heller ikke. Hvis man får voldsen. Så er tryg, det kan vi sammen igen. For når du trist, så er jeg her igen. Så er tryg, det gør vi sammen igen. Dag jeg aldrig har oplevet før. Dagen i går var før, og dagen i dag er nu. Himlen viser vej over skovens dyb. Fuld af længsel efter at holde dig i min favn, visper jeg dit navn. Ved ikke hvor du er, ved ikke hvad der sker. Dagen i morgen vil komme, men lad os nu ikke glemme at være til stede i dagen i dag, før dagen er om. Sommerdag gik der en lille pige forbi blomsterne. Hun stoppede for at kigge på den, fordi de var så smukke. Hun kiggede på den blå blomst, derefter på den røde og til sidst på den lille blomst. Hun plukkede de lille blomster, men inden hun gik hjem, sagde hun til den blå og den røde blomst, at hun holdt mest af dem, fordi de nemlig lavede flere lille blomster til hende. Den røde og den blå blomst græd af lykke, og det gør de stadigvæk den dag i dag. Der kommer her, det er altid dedikeret til alle dem, der er blevet mobbet, og også til dem, der har mobbet. Her kommer. Bøller kan give mange baller, men ofte har bøller ingen boller. Så vær ikke bange for at give baller igen til de bøller, som ingen boller har. Så er det godt, din mand! Mit tøj af. Jeg elsker at være nøgen. Nøgen, det er min ting. Jeg elsker at være nøgen.